Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille videoanmeldelse af en bog, som jeg har læst. Og bogen hedder Hobbit i Habit, og den er skrevet af Jakob Ludvigsen. Jakob Ludvigsen, han er næsten lige så gammel som mig. Han er født i 1947, jeg er født i 1948. Så Jakob Ludvigsen og jeg, vi har gennemlevet mange af de samme tider her i Danmark, måske oplevet nogle af de samme ting, nogle af de samme mennesker har vi været udsat for. Jakob Ludvigsen, han har mødt utallige mennesker, Ole Grünbaum, Dan Turell og talløse andre, ikke mindst inden for journalistbranchen, for medierne, hvor jeg jo ikke har arbejdet. Personligt har jeg aldrig nogensinde mødt Jakob Ludvigsen, bortset fra på den udstilling for et par måneder siden, hvor Jakob Ludvigsen stod og solgte sine bøger for 100 kroner stykket. Og det her var altså en af dem. Og det er en tyk bog på 394 sider, udgivet på Gyldendals Forlag. Og i den her bog, der gennemgår Jakob Ludvigsen i den grad i detaljer alle de mennesker, han har mødt, og alle de ting, han har oplevet, alle de ting, han har skrevet, alle de ting, han har sagt og gjort, og alle de piger, han har kendt, og alle de steder, han har været, og så videre, og så videre. Jamen altså, Jakob Ludvigsen, han er vist det, der hedder selvlært journalist. Og han må have en fantastisk hukommelse, eller et helt utroligt udviklet noteapparat, for han kan huske så mange data, så mange oplysninger, som man får proppet ind i den her bog. Men problemet er, at Jakob Ludvigsen, i henhold til den her bog altså, er ikke særlig spændende at høre på. Det er han bare ikke. Han kan opliste data side op og side ned, og alle de her 394 sider, det er jo et kartotek, jeg vil ikke sige en skraldespand af data, men et kæmpe kartotek af data, som selvfølgelig er ordnet kronologisk tidsmæssigt, men hvor der ikke er indbygget nogen dramatisk spænding eller nogen historie. Jeg ved ikke, om det har at gøre med Jakob Ludvigsen. Han er egentlig en mand, der ikke er særlig kritisk over for noget som helst. Specielt ikke over for sig selv. Der er jo en hovedperson i den her bog, som er en selvbiografi, og det er selvfølgelig Jakob Ludvigsen. Og hans meget, meget ukritiske, ja, skal vi sige lidt selvtilfredse måde at fremstille sig selv og alle hans gode gerninger i løbet af den periode, som bogen omhandler. Det er ikke fordi, det virker usympatisk, det virker bare en lille smule naivt, og så virker det især forholdsvis uinteressant. For hvem gider at høre på data, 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 når der ikke er en god historie? Der er ikke noget, der hænger sammen. Altså, Jakob Ludvigsen, hvad er det egentlig, du gerne vil? Hvorfor er du her i verden? Er det bare for at tjene penge, og fordi du har fundet en sød kone og fået nogle dejlige børn, nu skal du tjene penge til dem, og så skal du vise dem, at du er i stand til at være ansat det ene og det andet og det tredje sted? Eller er der et højere mål? Ja, jeg ved godt, alt hvad der hedder religion ligger fjern fra dig. Selvfølgelig gør det det. Men der står her, det eneste sted i hele bogen, på side 394, at dengang Dan Turell døde, skriver du, at smerten over det uerstattelige tab var iblandet selvbebrejdelse over, at jeg havde svigtet med ikke at have fået sagt farvel. Hold da op, Jakob Ludvigsen, det er den eneste gang i hele dit liv, du har svigtet, ellers har du gjort alting perfekt i henhold til bogen her. Du har været helt perfekt med åbne Christiania. Hold op, hvor har vi haft meget glæde af det. Du har kæmpet for fri hash. Hold op, hvor ville det gøre stor gavn, hvis vi havde fri hash. Er det ikke også rigtigt? Nej, desværre ikke. Du har kæmpet for Bornholms frihed. Jamen, hvad er formålet med det, udover at gøre dig selv lidt bemærket? Du har kæmpet for Hovedbladet, som er sådan en, skal vi kalde det, en hippie-variant af Ekstrabladet. Det lukkede også. Først så fyrede de dig, og så lukkede de bagefter.
Jamen, du er da god til at skrive, og du er god til at huske mange ting. Og så er du også fantastisk god til at sætte den her bog op. Det er måske ikke dig, der har gjort det helt personligt. Men hold da op, hvor ser det pænt ud. Der er billeder. Jeg ved ikke, om man kan se det her, men der er billeder. Altså, der er mindst 100 billeder i den her bog. Og det gør den jo absolut mere læsevenlig, end hvis de ikke havde været der. Men problemet er, at teksten er knas, tør, kedelig og ukritisk, udramatisk. Og ja, skulle det have været udgivet på Gyldendal? Jeg har indtryk af, at Gyldendal udgiver hvad som helst i dag, bare de mener, der er penge i det. Men det må være et problem med at udgive sådan en bog her, når du står og sælger den for 100 kroner. For det er jo ikke engang trykomkostninger med den her bog. Det koster mere end 100 kroner at trykke sådan en bog per eksemplar. Så den kan jo ikke have solgt særlig godt. Men det jeg mener, det er, Jacob Ludvigsen, at nu er du ved at blive en gammel mand, ligesom mig. Og derfor skal du til at tage skeen i den anden hånd. Jeg håber da, at du har noget pension, så du ikke behøver at arbejde som sådan en anden lille luder mere, hvor du sidder og skriver det, som Ekstrabladets redaktør beder dig om at skrive, for at du kan tjene dine 30-40.000 om måneden og tage med hjem til konen og sige, se her, nu behøver du ikke arbejde, fordi du kan ikke lide at være på kontor. Så jeg har arbejdet, jeg har tjent pengene til dig i mit ansigtsved med mine skrivefærdigheder. Forhåbentlig kan du bruge al din intelligens og din skrivefærdighed til at skrive noget, der er relevant. Hvad med at skrive hele din selvbiografi om? Sige, det her det var en form for klage. Det er virkelig en notebog. Nu vil du lave din virkelige selvbiografi. Og det er der, hvor du begynder at se på dig selv på en ny måde. Der er noget, der hedder livsskriftemål. Det er noget, vi katolikker taler om. Og det er også andre steder i verden, man taler om livsopgør, livsskriftemål. Find ud af, hvor var det gode, hvor var det mindre gode. Jamen, det kan være, at du synes, at alting var godt, så viser det bare, at du er et meget naivt menneske, så skal du holde dig fra at skrive flere selvbiografier. Fordi det er jo ikke rigtig god litteratur, hvis man ser sig selv på den måde. Det er jo en form for pastiche, altså det er ikke kun overflades, det er floskuløst, det er uinteressant. Ja, det er faktisk usmageligt, og det er helt sikkert dårlig litteratur og dårlig tekst. For god litteratur og god tekst, det er det, der går ind til sjælen, der går ind i væsen, der griber en i ens egen barm. Ikke der skøjter hen med sådan et selvglad smil, som du har her på forsiden. Du har fået lavet et maleri af dig selv, som du har sat på forsiden. Jamen, det er der også rørende, Jacob Ludvigsen. Jeg tror, du er en god journalist, og helt sikkert, at du ikke ringer end de andre, der er ansat på Ekstrabladet. Men når man kommer op i alderen, så skal man tænke kritisk over sit eget liv. Og så skal man til at bruge sine evner til noget, der er væsentligt. Har du nogensinde gjort det, Jacob Ludvigsen? Nu ser jeg her på de forskellige kapitler. Pop er pip, flipper på fuld tid, fribad og fristad, flugt og fornyelse, det dobbelte liv. Jamen, du skriver jo meget rosende om Ole Grünbaum, om Dan Turell, og ingen tvivl om det er mennesker, du beundrer, og det er også gode mennesker. Ole Grünbaum, han havde specialiseret sig i EDB, og har skrevet masser af interessante artikler med det fokus. Det er også fint nok. Han er også en form for guru-repræsentant, og forsøgt at reklamere for det verdenssyn. Ja, Dan Turell, han var mere over i det her, han ville underholde, og det er også helt i orden at underholde. Den her bog er ikke underholdende. Det er kun fordi, at jeg skulle anmelde den, at jeg læste den værdig. Ellers var jeg højst nået til side 50, og så havde jeg sat den op i regionen, hvor den så skulle stå, indtil det hele bliver makuleret en gang om nogle år. Det er ikke en god bog. Det er en kedelig bog. Men det er ikke så meget bogen, jeg har noget imod. Og jeg har heller ikke noget imod dig, for jeg kan godt lide dig som person. Så vidt som jeg kender dig og hørt om dig, fulgt dig gennem alle de år, hvor vi har levet livet parallelt i Danmark, i København. Ja, jeg ved godt, du emigrerede til Bornholm på et tidspunkt, og stadigvæk bor der, og det er der også
fint nok, men jeg har da indtryk af, at de fleste af dine aktiviteter er foregået i København. Jeg synes, at du har nogle muligheder. Du er ikke blevet så gammel, og du ikke kan arbejde mere. Både du og jeg kan arbejde. Og nu skal vi lave det, der er væsentligt. Det, der er kvalitet i, ikke bare det, der giver penge. Den her bog, den er ikke interessant nok. Du kunne måske skrive selv en biografi over Dan Turèll. Det eksisterer allerede, men det kan være, at du kunne lave en, der var lige så interessant eller bedre. Hvem ved? Du kunne sikkert også lave mange andre ting, men problemet er din trang til at skøjte, være overfladisk, din trang til ikke rigtig at gå ned i substansen, til at være sådan lidt selvglad og egentlig have som, tilsyneladende, jeg kender dig jo ikke personligt, men tilsyneladende at have som det ultimative mål, at ligesom bringe Jakob Ludvigsen ind i centrum af søgeren. Og så kan metoden sådan set være ravende ligegyldig, for det er lidt dit eget ego, du arbejder med at udvikle, ikke kun da du samlede dine noter til at skrive den her bog, men sikkert også i det, du beskæftiger dig med i det hele taget, og har beskæftiget dig med i dit liv. Der er ikke noget af det, jeg rigtig kan se, der er positivt. Mens vi andre stod og demonstrerede rundt omkring i landet imod amerikanernes bombardementer af Vietnam. Hvor var du henne? Der sad du på Ekstrabladet og beskæftigede dig med ligegyldigheder. Der skrev du Hovedbladet. Der rendte du efter piger, hvilket vi andre så også gjorde. Men du gjorde det bare ikke et sted, hvor det var inde i en relevant kontekst. Du har aldrig lavet oprør mod noget som helst andet, end du ikke mente, at der var tilstrækkeligt fri hash, og du gerne ville lovliggøre, du gerne ville befri Christiania, eller hvad man nu skal kalde det. Jamen, det er jo ikke nogle gode mål. Det er bare nogle mål, som den, skal vi kalde det, liberale presse har synes, at det var da sjovt at interessere sig lidt for dem, og der havde vi sådan en lille tosse her, en hobbit i habit, der kunne skrive nogle sjove artikler om disse totalt irrelevante emner. Hvor var du henne dengang, at Danske Efterretningstjeneste blev afsløret som havende aflytningscentral inde i København? Hvor var du henne i opgøret med imperialismen, som er jo strakt sig lige så lang tid, som dit og mit liv har strakt? Så hvor har du helt taget været henne i kampen for det gode? Det kan jeg ikke se. Jeg synes, du er en ligegyldig person, når man ser det udefra. Selvfølgelig er du ikke ligegyldig som menneske, og jeg er sikker på, at du sætter dig selv og din familie meget, meget højt. Men det her er en udfordring til dig, Jakob Ludvigsen. Tag dig sammen. Forsøg at lave noget, det er væsentligt, før du er det samme sted henne, som din ven Dan Turèll er. Jeg ønsker alt godt for dig. Jeg håber også, du tager dig sammen. Tak fordi du lyttede.